Det der med maskiner og store grej, det kan vi jo godt lide. Hjertelig velkommen til åbningen af E&H. Det fantastiske ved, at man samler hele branchen, det er jo, at man også samles omkring løsninger, erfaringsudvekslinger osv. Og når man samles og har dialogen, så opnår man også de bedste resultater. Det kan nogle gange være svært, hvis du er på besøg hos kunderne, eller du er ude i en grusgrav og skal vise én maskine. Her på E&H har vi alle, altså både os som Melgaard, men også mine kollegaer, mulighed for at vise et langt bredere produktprogram. Mange af os har jo egentlig varer på hylderne, som vores kunder slet ikke kender. Det giver jo det aller vigtigste, vi har i vores forretninger, det er samværet med vores kunder. At det har vi chancen for at gøre her, hvor vi rykker de her par dage ud af kalenderen og dyrker begejstringen omkring maskiner og mennesker, der får ting til at lykkes. Og det er derfor, vi er her. Vi skal være her, vi vil være her, vi glæder os. Der har været godt flow hele dagen. Men jeg kan jo godt lide at snakke med mennesker, og folk, der kommer, er jo altid glade og vil gerne snakke. Den slags messer her, den har virkelig i Københavnsområdet. Det er vigtigt med sådan en messe her. Hvis det er sådan, at du skal være forrest og først fremme i det fag, du nu er i, så skal du også kende det nyeste teknologi. Det bliver meget nørdet, og det er det, du kan her. Det er, at du kan komme ned i detaljen med nogle ting, du ikke kan til daglig. Vi vender tilbage til E&H-messen hver gang, fordi at den hver eneste gang, vi har været her, har givet os en unik mulighed for at servicere de kunder, vi har i forvejen, men ikke mindst også at knytte nye kontakter til nye kunder. Det har været spændende at komme rundt på messen og se de udstillere, der er, fordi det, der bliver udstillet her, er jo selvfølgelig det nyeste af det nye.